der opgangstider i Nakskov. Der skabes mange nye arbejdspladser, og mange virksomheder har store udfordringer med at skaffe arbejdskraft. Derfor stiger indpendlingen til byen. Det er ellers ikke gode boligmiljøer, der mangler i Nakskov. Faktisk er der 10 tomme Ørnsholsvillaer, som regnes for noget af landets fineste klassiske arkitektur. Dem kan man erhverve for under 1 million kroner stykket. Lige nu er det helt afgørende for Nakskovs udvikling, at byens fremtoning får topprioritet. Derfor er det fremsynet, at politikerne har sat fremtoningen på dagsordenen og endda investerer kommunale kroner i det. Det er lige præcis de kompetencer, vi har udviklet i Nakskov. Der er simpelthen skabt et byrums dreamteam i Nakskov, bestående af Park og Vej, forsyningen, politikerne og by og landskab, som løbende skaber spektakulære projekter, som man kan se i bybilledet. De kompetencer omfatter hele paletten af finansiering, effektive anlægsmetoder, sammentænkning af forsyningsarbejder, arkitektonisk bearbejdning og den nødvendige indsigt i byens historie, udvikling, behov og særkende. Torsvej har været en af landets grimmeste indfaldsveje. Det har vi prioriteret. Vejen er blevet smuk med nye fortorve, lindetræer og røde cykelstier. Gadens huse er blevet 10 millioner mere værd. I årevis har nakskovitterne ventet på, at Bryggersvej blev sat i stand. Det har vi prioriteret nu. Til foråret er den forvandlet fra at være en deprimeret grå gennemfartsvej til en smuk boliggade med nye fortorve, blomstrende gadetræer og røde cykelstier. Lolland har noget af landets smukkeste natur, som ligger i kort cykelafstand fra havelågerne i Nakskov. Derfor er der etableret 20 km rekreative stier igennem parker, nye skovrejsningsområder og langs fjorden. Nakskov har en stolt maritim tradition, og byen skylder vandet sin placering og eksistens. Byen er inde i en rivende udvikling med 1900 arbejdspladser med direkte relation til havnen. Havnefrontens udseende kommunikerede imidlertid noget helt andet. Det har vi prioriteret. Havnefronten har fået et stærkt arkitektonisk formsprog. Det har været teknisk omfattende at etablere, men processen har været smertefri på grund af den fine kombination af kompetencer i Byrums Dreamteamet. I øjeblikket er vi i fuld gang med nye byrumsprojekter i Nakskov. Det er ikke papirprojekter, men spektakulære nye byrumsprojekter, der skal rykke i byens udvikling, og som I kan spangulere igennem til næste sommer. Sæt allerede nu kryds i kalenderen. Byen får en smuk strandpromenade, som er forbindelsen imellem byen og landets smukkeste fjord. Der kommer fine nye belægninger på cykelstierne og plantes gadetræer, ligesom i Havnegade. I dag er Vinkelsgade en udkørt og nedslidt trafikvej. Fra næste sommer er det en smuk forbindelse imellem byen og det unikke naturområde, som Indrefjorden er. Udover istandsættelsen af gaden, arbejder vi på forskellige finansieringsmuligheder for at renovere Rødbybanens bro på tværs af Indrefjorden. Indfaldsvejen får en overhaling, ligesom Torsvej. I bymidten er gadernes og Akseltorvs funktionalitet, behov og potentialer gennemanalyseret. Altså selvfølgelig vil jeg have meget udeservering. Om sommeren, det kunne være godt. Det kunne være rigtig godt. Og så ikke alt det der trafik her lige foran butikken. Der er alle de der lastbiler og busser, som kommer her, og der er ikke nogen, som stiger på eller stiger af. 3 forskellige busser. Der har vi ikke brug for her. Ja, men cafémiljø, vi elsker jo cafémiljø, så det gjorde ikke, selvom der ligger en her, det er jo super fantastisk dejligt, men det gjorde ikke noget, der var flere. Nu rejser vi rigtig meget, og det der altid tiltrækker os, det er de her små torv, som de er skide gode til at lave alle mulige andre steder, Kroatien og Slovenien, og lige snart du kommer udenlands, så er de jo super gode til at lave de her samlingspunkter, hvor der er serveringssteder, caféer, og hvor der altid foregår et eller andet, man kan sidde og nyde på de her pladser, ikke? Og så skal der jo være noget mere grønt. Ja. Og nogle bænke. Altså det skal være et sted, hvor folk de har mulighed for at gå hen og sætte sig og bare være. Det er jo nødvendigt for, at vores kunder kan komme her i det, vi har fået flere og flere ældre mennesker. De har ikke mulighed for, der var et sæt sengetøj, eller 2 sæt sengetøj, det vejer meget for dem, at skal gå langt med. De skal kunne gå ud i en bil forholdsvis kort afstand.
Et sted, så sådan en type som butik, som vi har, betyder det jo ikke så meget, om vi ligger her oppe i Søndergade eller ude i Industrikvarteret, fordi folk de kører mange gange efter vores. Men for at få nogle flere strøgkunder, der ville det jo være rart, hvis der var nogle flere butikker og fyldt op i alle de tomme lokaler her. Når folk de kommer op ned fra Hamke Super eller Meny, eller de kommer ned fra Klokketårnet eller sådan noget, ikke? Så er der jo ikke noget at komme herop efter. Nej. Og det er jo det, vi længtes lidt efter, ikke? Jeg synes, det er rigtig plus for Torvet og for Nakskov by i det hele taget, at vi har et flot centrum og et torv, som vi kan byde velkommen til kommende købere og kommende beboere i Lolland Kommune. Og jeg synes, at det er dejligt, når der er liv på Torvet. Der har været meget mere gang i den på Torvet, end der er nu. Jeg synes jo, det er rigtig trist en lørdag formiddag at komme herop, og der sker ingenting på Torvet. Alle de erhvervsdrivende, der tidligere har holdt til op på Torvet, de er jo slet ikke til stede mere, og det synes jeg er rigtig synd. Og det oplever man i mange andre byer, og det kunne jeg godt tænke mig at komme tilbage. Altså jeg kunne forestille mig, at hvis der blev nogle steder, hvor man kunne sidde og slappe af sammen med sin familie eller venner, så ville der helt sikkert være flere kunder, som ville komme ind og købe noget at drikke, hvis det er varmt, eller købe et eller andet at spise, hvis man ikke lige gider at køre hjem og hente noget, eller et eller andet den stil. Vi har jo fransk hotdog og alt muligt. Så helt sikkert, hvis der kommer mere liv ud på Torvet, så vil vi få flere penge i kassen. Der er et solidt fundament for, at Dreamteamet kan skabe en attraktiv bymidte, som indeholder al den fleksibilitet, oplevelsesrigdom og skønhed, som man må forvente i en historisk købstad. Finansieringen er på plads til at skabe en høj kvalitet, der kan holde i mange år. I den nye udformning af Axeltorv har vi dyb respekt for pladsens karakteristiske trekantede form, som den har haft i flere hundrede år. Det nye design vil samtidig blive mere intimt og fleksibelt, således at det inviterer til ophold. Først og fremmest skal fortovene være bredere, således at der bliver god plads til turistfamilier, fortovscaféer og meget mere strøghandel. De nye smukke vejbaner med granitbelægninger udformes med stor fleksibilitet, således at de med kort varsel kan ændre funktion fra køreveje til gågade ved enkeltstående kulturbegivenheder, markedsdage eller i længere perioder i højsæsonen. De eksisterende smukke historiske granitbelægninger, som præger pladsens midte, reetableres i respekt for bymidtens kulturhistorie. Erfaringer med arrangementer på pladsen har tydeligt vist, at placeringen af rytterstatuen er en udfordring. I fremtiden bliver Kong Christian derfor en mere nærværende del af oplevelsen af at besøge Nakskov, med en monumental placering ved indgangen til Axeltorv fra Søndergade, tættere på folket, akkurat som kongen bevægede sig igennem hovedstaden. Hele pladsen får et stærkt arkitektonisk udtryk, der er båret af en smuk beplantning, der understreger pladsens karakteristiske trekantede form. Beplantningen er det vigtigste element, der understreger, at byens centrale torv skiftede karakter fra en grå parkeringsplads til et smukt parkområde med fuglekvidder, legende børn og klinkende kaffekopper. Træerne placeres i et fleksareal imellem de nye brede fortorve og selve pladsen. I dette fleksareal kan, afhængig af de specifikke behov, også placeres bænke, cykelparkering, informationsstandere, udeservering og forretningernes udstillede varer. På torvet skal der døgnet rundt være interaktiv turistinformation, og i den lille tilbygning ved siden af rådhuset indrettes toiletter. De ledige lokaler under Axeltorv anvendes i fremtiden til opmagasinering af overdækning til markedsdage og teknikrum i forbindelse med forsyning, der skal forberedes til at lette torvehandel og kulturelle arrangementer. Lolland Forsyning påtænker at gennemføre forskellige arbejder i området. Derfor er der lagt op til at fortsætte de gode erfaringer, som Dreamteamet har med sammentænkning af forsyningsarbejder og nye smukke byrum. Axeltorv skal desuden ses i sammenhæng med de tilstødende byrum. Gågaden skal have træer, der deler gaden med intime byrum, der skaber en langt bedre sammenhæng med torvet som en forlængelse af strøgmiljøet. Desuden bør byens karakteristiske stræder til havnen få en ansigtsløftning, eventuelt med åbne vandrender til overfladevand. Der bør også være flere stræder, eksempelvis imellem parkeringspladserne og torvet, hvor forbindelserne i dag er kedelige.
Parkeringspladserne er også rum i byen, og ofte turisternes første møde med Nakskov. Hvad er derfor mere nærliggende i netop Nakskov, end at bruge mange flere grønne elementer på disse åbne pladser? De nye byrum skal fremtidssikre Nakskov ved at gøre den meget mere attraktiv for turister, tilflyttere og investeringer. Derfor skal designet af de nye byrum levere enkle svar på byens nye branding.